Det er så afskyeligt at forestille sig, at der er nogen, der tjener penge på at fratage andre mennesker deres frihed. Mange af mellemvirksomhederne, som måske er udenlandsk, men oftest, så kan vi jo se, at der står en dansk virksomhedsbestiller i den sidste ende af kæden. Menneskehandlen har mange udtryk, men den er her, og den skal bekæmpes. Så snart der er bandeproblemer, eller grænsebevogtning, eller hvad ved jeg, vi skal prioritere, fordi politikerne på Christiansborg sender alle betjentene i en eller anden retning, så bliver det her forsøgt igen. Jeg plejer at kalde det det mest politisk hjemløse område, jeg nogensinde har arbejdet med. I feel angry and awful. Der har til alle tider været mennesker, der har flyttet sig langt for at søge bedre økonomiske og sociale forhold, end det de har kunnet finde eller opnå hjemme. Og i dag som tidligere har der altid stået mennesker parat til at få en økonomisk gevinst ud af andres drømme om et bedre liv. Og i en globaliseret verden, hvor både kommunikation og transport er blevet nemmere, så har grådigheden og kynismen også fundet nye former, hvor man i vores del af det velstående Nordvesteuropa kan se den udspille sig i det, vi med et forholdsvis neutralt ord kalder social dumping inden for EU's grænser, hvor billig østeuropæisk arbejdskraft udnyttes i byggeri og landbrug, til det mere skjulte, hvor udenlandske, ofte illegale sexarbejdere fra fjernere dele af verden arbejder på bordeller i blandt andet Syddanmark. Men altså, vi kender jo selvfølgelig de forskellige steder, hvor der er også ofte en bestemt nationalitet, altså sydamerikanske et sted, og andet sted er det altid polske kvinder. Vi er med rundt i Odense en hverdags formiddag sammen med Lone, der er sundhedsfaglig medarbejder på projektet Miami, der arbejder med primært udenlandske sexarbejdere, men også andre faggrupper, der måske er udsat for tvangsarbejde eller ligefrem menneskehandel i region Syddanmark. Deres hverdag er meget isoleret og indenfor. De går ikke meget ud, det gør de ikke. Det er tit mørkt, der er nogle kældre, det er dårligt indeklima og sådan. Det er barske vilkår. Menneskehandel er, om så må sige, et spektrum, hvor du i den ene ende har det, som jeg tror, de fleste mennesker forestiller sig, når man siger ordet menneskehandel. Det er virkelig, altså hvor du er om så må sige, taget til fange og bliver holdt nærmest indespærret og udnyttet groft og får taget dine penge fra dig. Og det er ufrivilligt. Og så har du en anden ende af spektret. De eksempler, hvor kvinderne et langt stykke af vejen selv er med i handlen, om så må sige, de er sådan set med på aftalen, så kan de blive udnyttet groft i den proces, og aftalen kan falde meget anderledes ud, end de havde forestillet sig. I Danmark finder man selvfølgelig den største koncentration af sexarbejdere i København, hvor KFUK's sociale arbejde Redden i mange år har tilbudt hjælp og rådgivning til både danske og udenlandske kvinder, der er blevet prostitueret med forskellige bevæggrunde. Langt de fleste er taget afsted fra deres hjemland i drømmen om en bedre fremtid for dem selv og deres familier. De er taget afsted for at tjene penge og sende pengene hjem til deres familier. Og for at kunne det, så skal de involvere sig med nogle kriminelle netværk, fordi det er jo oftest ikke nogle lovlige rejser. Så derfor så skal de låne penge af nogen, som hjælper dem på den rejse, og som de også skal betale tilbage til. Og det er jo så det pres, de lever under. Fortæller Kira Vest fra Redden, hvor man oplever, hvor dilemmafyldt det kan være at ville hjælpe kvinder, der er ofre for en slags menneskehandel, alt afhængig af, hvilken baggrund de kommer fra. De nigerianske kvinder er meget, meget godt billede på det her dilemma. Fordi de og deres familier, for den sags skyld, er sådan set helt med på, helt hjemme fra landsbyen i Nigeria, hvad det her handler om.
Og det er jo nærmest en hel familie, der indgår en aftale med en madam nede i en landsby i Nigeria, som rekrutterer den her unge kvinde. De kan godt se, jeg tror, de kan kende dem på gaden. De har sådan lidt krudt i røven, og de vil noget, og de vil en anden fremtid og sådan noget. Så det er faktisk sådan nogle lidt seje unge kvinder, mange af dem. Og siger, at det her, der er et potentiale, vi kan godt lave en aftale. Og så er der jo en hel masse drømme og forhåbninger, der følger med den unge kvinde på rejsen. Og hvis hun når så langt, for de skal jo igennem en frygtelig rejse gennem Sahara, og ofte uger eller måneder i flygtningelejre i Libyen, og så hen over Middelhavet i en gummibåd, og hele vejen op gennem Sydeuropa. Hvis man så bliver taget af politiet i en razzia 5 uger efter man er kommet, og man ikke har nået at sende 2 kroner hjem endnu, og bliver spurgt, skal du ikke, du er jo offer for menneskehandel, vil du ikke have et ophold på et krisecenter og forberede din hjemrejse og en ny og lysende fremtid i Nigeria? Nej tak. Men den, altså, hvor det bliver mere, om så må sige fysisk, hvor de bliver holdt fanget på en klinik, dem har vi for eksempel nogle af, nogle thailandske kvinder, nogle frygtelige historier, hvor at de har boet i månedsvis på en tagligt bordel et eller andet sted ude på landet, og ikke måtte forlade. De har sovet på den briks, hvor de sælger sex. Og ikke fået mad nok, og de er ikke, altså det er, der er ulækkert og beskidt. Og hvis de bliver fundet af politiet på en god dag, hvor at det kan lykkes at få dem med, så bliver de jo reddet, kan man sige. Og det er jo en helt anden. Det er måske nok den fortælling om menneskehandel, tror jeg, som de fleste har en eller anden forestilling om, at sådan ser det ud. Hvad byder man uventede gæster? Sådan bliver der så tit spurgt i en reklame. Og svaret her for Odense er, at vi selvfølgelig byder den på kaffe og en overenskomst. Og så er det ikke kun kvindelige sexarbejdere, der bliver udnyttet af grådige bagmænd og arbejdsgivere. Siden den store udvidelse af EU med 10 nye overvejende fattige østeuropæiske medlemslande tilbage i 2004, så har princippet om arbejdskraftens fri bevægelighed været brugt til en tæt på systematisk omgåelse af blandt andet det danske overenskomstsystem, når danske arbejdsgivere bruger for eksempel polske underentreprenører til at hente østeuropæiske arbejdere hertil på kortere kontrakter, hvor de så får en lavere løn end danske kolleger, samtidig med at de ofte betaler arbejdsgiveren for både ophold og transport. De arbejder 7 dage om ugen, 12 timer om dagen. Og der er ikke noget, der hedder helligdag eller noget som helst for dem. De får en timeløn, 3-5 euro i timen, der svarer til 54 kroner i timen i Danmark. Det er faktisk, jeg vil kalde det vi slavehandel faktisk. De bedst kendte sager på Fyn er fra værftsvirksomheden Fagart på det tidligere Lindøværft. Og så Møllegårdens planteskole, hvor 3F Østfyn iværksatte nogle faglige blokader i 2019. Det mest kritisable, vi har fundet, det er lønnen. Og så er det, at man indkvarterer folk med 15 i almindelige parcelhuse. Samtidig så var vi ude for at køre en historie i Fagbladet med en enkelt polsk medarbejder, som kom til os og var utilfreds over deres lønforhold og blev sat. Ja, da den artikel kom i Fagbladet, da dagen efter blev hun kaldt til møde nede på Møllegården af PF-gruppen. Og dagen efter igen blev hun fyret på grund af arbejdsmangel med besked om at forlade det hus, hun boede sammen med 14 andre dagen efter. Altså, der er ulighed imellem landene, men noget af det handler også om de velfærdssystemer, de enkelte lande har. Og der er jo, synes jeg, en svær sag, hvordan og hvor meget skal vi blande os i hvordan man indretter sit velfærdssamfund. Hvis vi skal til at have lavet fælles lovgivning på det, så vil det jo også betyde, at vi risikerer at skal ændre på den måde, vi gør tingene på i Danmark. Og selvom der tingene i Danmark ikke er perfekt, så er det jo alligevel et af de steder i verden, hvor der er mindst ulighed, og hvor man, selvom man er dårligt stillet, lever et nogenlunde okay liv. Så jeg er sådan lidt bekymret i forhold til, hvordan man skal gøre det, men vi bliver nødt til at have fokus på det, vi bliver nødt til at forstå mekanismerne bag menneskehandel. Altså, man kan måske forstå menneskehandel som et eller andet med
sådan nærmest, at folk kommer i lænker og bliver afleveret og så videre. Men det er jo ikke sådan, at menneskehandel foregår i dag. Altså, menneskehandel foregår på den måde, at folk bliver stillet nogle ting i udsigt, måske frivilligt selv søger til et sted, og når de kommer til det sted, så bliver de bare voldsomt underbetalt, får måske frataget deres mulighed for at komme tilbage, eller kan ikke komme tilbage, fordi at de har lånt så mange penge for at komme dertil, at de skal have penge med hjem, for ikke at skylde, når de kommer hjem, og er derfor tvunget til at acceptere fuldstændig vanvittige vilkår. Altså, det er jo sådan, at menneskehandel ser ud i dag, og den er jo enormt omfattende, og vi ser løbende eksempler. Vi ser det, når et stort antal kinesere bliver fundet i en vogn over i England, hvor de er døde på vej under transporten. Vi ser det, når chauffører nede i Padborg må bo i deres lastvogn og forrette deres nødtøfter også, fordi de ikke har andre steder at gå hen. Altså, menneskehandlen har mange udtryk, men den er her, og den skal bekæmpes. Historien om de filippinske chauffører, der måtte bo på rastepladser i Padborg, imens de fik 15 kroner i timen for at køre for den danske vognmand Per Beyer, er måske den bedst kendte af desværre mange eksempler på, at det ikke kun er østeuropæere, men også mange andre nationaliteter, der bliver udsat for elendige løn- og arbejdsforhold. They treat us like an animal in the forest. I feel angry and awful. Den her video er fra 2019, hvor 3F havde fået kendskab til løn- og arbejdsforhold for kinesiske kokke på københavnske restauranter. Helt grundlæggende så starter det jo ved, at der er et ulige magtforhold imellem arbejdsgiveren eller den, der har rekrutteret dem hertil, og så den, der skal udføre arbejdet. Og hvis de så oven i det bliver bragt i en situation, hvor de er stillet nogle arbejdsvilkår i udsigt, de har måske betalt og gældsat sig i sit hjemland for at komme og udføre det, de er måske også blevet lovet, at der er sørget for en arbejds- og opholdstilladelse til dig. Men reelt så er de ting ikke til stede, når de så ankommer. Hvor henvender man sig så hen? Altså, går man til myndighederne, hvis man befinder sig illegalt i et land? Siger Henning Overgaard, forbundssekretær i 3F, hvor de har flere eksempler på, at der også på deres del af arbejdsmarkedet bliver brugt nogle af de samme arbejdsgiver- og bagmændsmetoder, som man ser blandt sexarbejdere. I langt, langt de fleste situationer, som vi har været involveret i og har været med til at afdække, der kan vi jo se, at de her mennesker, de er stillet nogle ordentlige forhold i udsigt, inden de kommer. Og så bliver de jo udsat for, det kan være, vi holder lige passet for dig. Det kan være, vi passer på dit nemme idé for dig. På den måde, så får de stort set adgang til alle de oplysninger, der skal til for, at de kan oprette fiktive persondata, de kan søge forskellige ordninger, alt har de adgang til. Vi oplever mennesker, der er efterfølgende stort set har figureret som medejere eller direktører i selskaber, de ikke kender til. Og det er jo simpelthen, fordi man på den måde ligesom tager myndigheden ud af dem. Og når de så er sat i den situation, så hvad skal de gøre? Altså, vi ser eksempler på dobbelt lønbogholderi. Altså, der findes en officiel lønseddel. Det er også den, vi bliver vist, når vi er ude og fange de her, nogle af de her banditter. Så er der en officiel lønseddel, men vi støder også på, at der er konstrueret en anden en til det. Det sidste eksempel, jeg bare vil give, altså, det er jo, at på papiret, så ser det nogle gange ud som om, at der faktisk er betalt en overenskomstmæssig løn til de her mennesker. Men hvis det er sådan, at bossens højre hånd, han så følger dig ned til banken og er med til at hæve pengene, og så laver returkommission af nettoudbetalingen. Det er også eksempler, vi ser på det. Så det kan hver jo nok forstå, at når man kan få mennesker til at gå så langt i at acceptere, hvad man bliver udsat for, så er det jo, fordi man er bragt i en situation, hvor man simpelthen ikke har muligheden for at sige fra. Ser du den filippinske au pair? Ser du thai-kvinden nede i sexklubben? Ser du den ungarske rengøringsassistent? Handel med mennesker anses for at være den hurtigst voksende kriminalitetsform i verden. Billederne her fra en lokal markering af den internationale
Walk for Freedom, oktober 2018. Og der har nu været et officielt center mod menneskehandel i Danmark under skiftende regeringer siden 2007. Men da menneskehandel og tvangsarbejde i dag har nogle andre udtryk end tidligere, så er der i løbet af perioden kun blevet vurderet, at 827 personer har været offer for menneskehandel. Og nok så vigtigt, så er der indtil nu ikke nogen, der er blevet dømt for overtrædelse af straffelovens paragraf 262 om forbrydelser mod den personlige frihed. Måske fordi det politiske fokus med oprettelsen af Center mod Menneskehandel ligesom retter handlet om at få ofrene ud af Danmark og hjem til deres hjemland. Der er for stort fokus på de, som så befinder sig her illegalt, selvom de er bragt uønsket selv i den situation. Og det gør simpelthen, at det der forhold mellem, at arbejdsgiveren rent faktisk kan gøre sig helt til herre over deres gøren og laden over for det her, det er det, der i virkeligheden gør, at de kan få de her mennesker til stort set at gøre hvad som helst for en hvilken som helst pris, for de har ikke noget valg. Og det er det tvangselement, vi synes, der i højere grad skal tages i agt. Og så skal man fokusere på bagmændene mere, end man fokuserer på de mennesker, som ufrivilligt bliver bragt i en illegal situation. Jeg synes selvfølgelig, at vi skal have fokus på, hvordan kan vi hjælpe offerne noget bedre og give dem en form for beskyttelse, hvis det lykkes dem at kæmpe sig ud, enten på den ene eller på den anden måde. Der synes jeg ikke, vi er i mål endnu i forhold til de regler, vi har. Men det er altså også en balancegang, fordi det må heller ikke gøres så attraktivt, at man, nu siger jeg altså, at der er nogen, der er villige til at gå ind i det her område, den her branche, for så med håb om at få en let udvej, hvis man så kommer til et land og så melder sig til politiet. Så det er, men først og fremmest så er langt de fleste mennesker, der havner i det her, en forfærdelig situation. De er typisk presset på økonomien, eller kan ikke få arbejde. Der er et eller andet i deres hjemland, som gør, at de føler sig presset til at bevæge sig ud i det her. Og det er selvfølgelig det, vi skal gøre mest. Men det er bare på den lange bane, og på den korte bane, så er det at prøve at finde de her bagmænd og straffe dem sindssygt hårdt. Du får ikke knaldet bagmændene, hvis du ikke samarbejder med ofrene. Det er sådan, det er. Fordi at den der fortælling om, vi skal have ofrene til at vidne, mod bagmænd, ja, men det kan du jo ikke, hvis du ikke har en tillidsfuld relation til ofrene. De kunne aldrig, altså, og selvom du har det, er det svært. Dels fordi de rigtig tit har svært ved overhovedet at overskue, hvem det er, der er bag dem. Så selvom de gerne ville, så kan det faktisk også være svært at fortælle om det kriminelle netværk, som du samarbejder med. Men bare det, altså at få dem derhen, hvor de vil begynde at give nogle oplysninger, det kræver jo månedsvis af tillidsarbejde. Og det kræver altså, at du tilbyder dem nogle bedre rammer. Så de politiske mål, der er med indsatsen mod menneskehandel, det handler dels om at få folk til hjem igen, og det handler om at få knaldet nogle bagmænd. Det er fair nok. Det er deres politiske mål. Hvis de vil have flere til at rejse hjem frivilligt, så skal de tilbyde dem nogle bedre rammer. Og jeg synes jo godt, at for at få knækket nogle af de bagmænd, at det ville være relevant at sige, at de personer, der stiller sig frem og afslører dem, at de på en eller anden måde bliver hjulpet. Og der må vi jo stille spørgsmålet, om ikke man skal lave nogle regler, der gør, at man kan få noget ud af at afsløre bagmændene. Det seneste politiske initiativ til at gøre noget mere effektivt mod menneskehandel end hidtil, kommer fra den socialdemokratiske justitsminister Nick Hækkerup, der i regeringens oplæg til en kommende politireform foreslår en ny specialenhed, der skal håndtere sager om grov arbejdskriminalitet og menneskehandel til tvangsarbejde. Et forslag, der modtages med behersket optimisme hos 3F. En ting er, at vi har Center mod Menneskehandel, som vurderer i så mange situationer, 74 gange på, eller personer på en 10-årsperiode, som de har vurderet handlet til tvangsarbejde. På trods af det, så har vi ikke domfældet nogen i Danmark endnu. Mange gange så falder tiltalerne fra, fordi anklagemyndigheden vurderer, at der simpelthen ikke er stærk nok bevis til at dømme dem. Og det er lige præcis det der med tvangselementet. Altså, så længe at man kan sige, at der ikke har været lås på dørene, eller du ikke har haft kæder om ben og arme, men du har haft muligheden for, at du kan bare gå,
så har det været svært at dokumentere tvangsbegrebet efter den danske straffelov. Og det er virkelig der, vi ser det store problem. Så der er brug for at skærpe den straffelovens paragraf 262a, som det så smukt hedder, omkring det her med, at når man har udnyttet menneskers sårbare situation, så skal det i langt, altså til arbejdsudnyttelse, så skal det i langt højere grad tælle med som et tvangselement, der er dokumenteret.